fællesskabet på mit studie, det er, altså jeg, jeg, synes, det er rigtig stærkt, og det hænger også sammen med, at vi har en masse foreninger, og vi har en masse udvalg, og altså generelt så engagerer de studerende sig i, at der kommer et fællesskab. Det kan være, at øh, man, man, er rigtig socialt anlagt, så kan man komme i bare udvalg, eller der er nogen, der tager sig af de nye, der starter på studiet. Det kan være, at man er mere faglig orienteret, og så, så er der lige sådan en mulighed for det.